Tillykke med fødselsdagen! Jeg kan ikke lide enige om, hvad vi skal bruge. Det er lige meget, det er fordi, vi er ved at lave tv. Tillykke med... Nej, skal vi så ikke lige synge fødselsdagssang for Marie? Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, dear Marie! Happy birthday to you! Tillykke med de 17 år, Marie. Ja. Det har været en dejlig fest.